I det her program, der kommer vi til at tale om kys og se nogen, der kysser. Søger du svar på, hvordan man kysser og hvad der sker i kroppen, når man kysser? Så videre. Men hvis det slet ikke er noget, du har lyst til at se, skal du slukke nu. Vores første kys, det var dårligt. Når du kysser med en, som du godt kan lide, så sker der virkelig mange ting inde i din krop. Så lad være med at gøre sådan her. Velkommen til Under Dynen med Anna Lind. I de her programmer, der handler det om de ting, som I gerne vil vide mere om. I har nemlig stillet en masse spørgsmål, og noget af det, som I er nysgerrige på, det er kys. Derfor så har jeg besøgt Mika og Jasmin. De er gift og kysser vist en hel del. Hvordan var jeres første kys, som ikke var med hinanden? Det var allerførste. Det var en akavet oplevelse. Det var simpelthen til en fest, som var sådan en non-alkoholfest, der var meget ung. Ja, ja. Sodavandsdisco. Totalt sodavandsdisco. Men i hvert fald så var der den her pige, som jeg slutter af med at få hendes nummer, og så kysser vi farvel. Og jeg læner mig ind og kysser hende. Og med det samme, jeg kysser hende, stikker hun tungen ned i munden på mig. Okay, så hun tænkte, det her det er et snæv, og du var mere på sådan en... Altså, jeg vidste ikke, hvad snæv var. Så jeg gik simpelthen ind sådan her. Og hun gik bare ind sådan her. Var det så et godt første kys? Det vil jeg ikke kalde det. Mit første kys var ikke godt. Når du kysser med en, som du godt kan lide, så sker der virkelig mange ting inde i din krop. For eksempel, så sætter det gang i din adrenalinproduktion. Dit hjerte, det banker hurtigere, og dit åndedrag bliver tungere. Blodet i din krop begynder at løbe hurtigere rundt. Din puls bliver højere, og det kan godt give sådan lidt røde kinder. Du bruger også mange muskler, når du kysser. Faktisk så bruger du omkring 30 muskler bare i ansigtet, når du kysser med nogen. Dine læber, de er virkelig følsomme. Faktisk så er de mere end 100 gange mere følsomme end dine fingerspidser, som ellers er sindssygt følsomme. Så når du bliver rørt på læberne, så bliver der sendt en hel masse informationer op til din hjerne, der er med til at beslutte, om det her kys, du har gang i, er noget, du har lyst til at blive ved med. Hvordan var jeres første kys sammen? Vores første kys, det var dårligt. Vi havde kendt hinanden i en uge, og vi mødes i København, efter vi har set hinanden en gang. Vi køber nogle snacks, noget at drikke, vi sætter os i Kongens Have, og vi falder i snak i flere timer. Og så er vi sådan, jeg skal vel tisse. Skal vi ikke gå på Burger King? Og så gik vi ind hver for sig på vores toilet og gjorde det, man skulle. Og så stod hun ud og ventede, og så da jeg kommer ud af toiletdøren, så går jeg hen til hende, og så kysser vi. Jeg ved ikke hvorfor, jeg tror, vi havde så god, som jeg snakkede om før, vi havde så god kemi den dag, at sådan, jeg kom ud, og vi grinte lidt, og så gik jeg bare hen til hende, og så kysser vi. Men var det et godt kys, kan man så spørge. Jeg vil sige, det var ikke det bedste kys, jeg havde oplevet. Jeg var ikke den bedste kysser. Nej, altså, sådan, det har jeg ikke været før, at jeg fik lidt mere erfaring. Men du er blevet bedre. Ja. Tak, tak. Der er rigtig mange, der har spurgt, hvordan kysser man godt? For eksempel hende her, der har spurgt, om der er en rigtig måde at kysse på. Og det er der ikke. Og det er svært at sige, hvordan man kysser godt. Fordi det er jo forskelligt fra person til person, hvad man godt kan lide. Men jeg tænker, at jeg alligevel godt lige kan komme med nogle do's and don'ts, som du kan tænke over, hvis du skal kysse. Det er en rigtig god idé at starte stille og roligt ud. Så lad være med at gøre sådan her. Lige med det samme. Det kan godt måske surprise nogen lidt meget. I stedet for, så tag det stille og roligt med måske nogle små tantekys til at starte med, og så mærk efter, om den anden kan lide det, du gør. Fordi så kunne man måske, mens man kysser, stikke sin tunge lidt ud. Se om den anden person kan lide det, måske har lyst til også at stikke sin tunge lidt ud. Og så er det egentlig måske lidt en dans, kan man sige. Man skal begge to gøre lidt det samme, så er det meget dejligt. Nu der har vi jo snakket rigtig meget om kys. Og Mika, du har fået bind for øjnene, juhu, fordi at vi skal teste, om der er nogle ting, der er gode, og nogle ting, der er dårlige at spise, lige inden man skal kysse med nogen. Så larmer jeg lige lidt imens, så du ikke kan høre, okay, hvad der foregår over, ja, med Jasmin, så du slet ikke aner, hvad hun har gang i. Nå, hvad så? Skal du kysse mig? Mm. Så kom dog her. Har du lyst til at se, hvad Mika synes om at kysse efter de andre madvarer? Og vil du også gerne vide, hvad der sker inde i kroppen, når man kysser? Hop ind på DRTV og se Under Dynen med Anna Lind.
det afsnit, som der handler om kys.